Det, som jeg gerne vil vise opstilling af i dag, det er sådan vinduesmarkisen, den jeg står med her. Vinduesmarkisen her, den fås i to forskellige bredder. 1,90 og 2,15 m, så det vil sige, at den passer faktisk til de fleste vogne. Den måde, den bliver monteret på, det er simpelthen skinnen her, som sidder hen over vinduet. Her står vi i bagenden, men der er rigtig mange, der har det i fronten også, der kan man lige så fint montere den. Det gode ved den her, det er jo sådan en solfiltermarkise her, som gør, at den tager solen. Så det vil sige, at hvis man nu holder et sted, hvor man har solen lige ind i bagenden af vognen, jamen, så kan man sætte den her på, og så tager man solen, så solen ikke varmer campingvognen op. Og den måde, man monterer det på, ja, man tager simpelthen selve markisen her, lige i skinnen her henover. Kører vi den på her, og så centrerer vi den lige hen over vinduet, hvor vi gerne vil have den til at sidde. Det er der. Og så har vi et par stænger her, vi lige monterer. Kører vi på her. Og så har vi en tilsvarende, som vi monterer i den modsatte side her. Sådan der. Og så har vi et par stænger her, som går ind mod vognen. Og der skal vi lige have den ind i skinnen her. Så vi holder den på plads. Og så er der et øje heroppe, som den også lige skal igennem. Og det har vi nu. Og så bliver den ellers kørt ned og samlet hernede i den hernede. Sådan her. Så får vi den stramt ud. Spænder vi lige skruen her. Sådan der. Har en tilsvarende stang, som vi monterer i den anden ende. Sådan der. Sætter vi den på her også igen. Så spænder vi den ud. Sådan der. Og så har vi et par stænger her, som vi skal have monteret på håndtagene. Så vi får selve markisen holdt lidt væk fra vognsiden. Og det foregår simpelthen ved, at vi lige tager skruen af her. Vi løsner den lige, så vi lige får den drejet. Så skal man passe på, at man ikke smider skruerne væk. Så monterer vi den her. Så den sidder godt og stramt på håndtaget, så den bliver holdt på plads. Så monterer vi den her igen. Så er vi sikre på, at den bliver der. Og så har vi en tilsvarende stang igen, som vi monterer herover. Så har vi den her igen. Monterer den. Her. Ind omkring dørhåndtaget. Eller ikke dørhåndtaget, men håndtaget sidder bag på vognen her. Får den her spændt igen. Så bliver den holdt på plads. Og så monterer vi den lige her. Placerer vi den, hvor vi gerne vil have den. Og så kan man sige her. Så har vi monteret vinduesmarkisen hen og vognen, og som man kan se, jamen, så tager den solen, og derved så får du ikke solen ind i vognen, som er med til at varme vognen op.